Velmødt til snarlig barnedåb i Sorø Klosterkirke. Vores gudstjenester er jo klokken 10, og derfor vil I typisk komme 10 minutter i 10, og der vil være kirketjenere til at tage imod jer dernede i våbenhuset, hvor der også er mulighed for at skifte tøj på den lille. Herefter kommer jeg ned til jer, og så går vi sammen ind i kirken, op i langs skibet her, og der vil være en plads til jer op i nærheden af døbefonden, og hvis der er flere børn, der bliver døbt den dag, så vil der være sat et skilt op på stolene. Man er velkommen til at tage billeder under selve dåben, men man skal bare være opmærksom på, at man ikke må tage billeder af menige kirkegængere. Det er altså kun familien og dåbsfølget, man må tage billeder af. Efter anden salme begynder selve dåben, og jeg kommer så ned til jer, og der skal I sammen med fadere komme op omkring døbefonden, og jeg plejer også at sige, at børn er velkommen til at overvære dåben på nært hold. Så begynder selve dåben, og man kan jo sige omkring dåben, at der grundlæggende er 3 ting, vi har til fælles med Jesus, uanset hvad vi tror, føler og mener. Nemlig, vi fødes, vi lever og vi dør. Men med dåben er der kommet en 4. dimension ind i vores liv, og den dimension handler om det evige liv. Og det er i virkeligheden det, som bliver sagt som det allerførste i dåben. Lovet være Gud, vor Herre Jesu Kristi Fader, som i sin store barmhjertighed har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Det er temaet, det er den røde tråd igennem hele dåben. Men vi har selvfølgelig også andre tekster, vi hører blandt andet teksten, hvor Jesus han taler om, at lad de små børn komme til mig, det må ikke hindre dem i, for Guds rige er deres. Med de ord vil han jo sige, at barnet har en særlig kvalitet, som vi voksne måske ikke på samme måde har. Og det er, at vi ikke på samme måde som et spædbarn er i stand til at udvise fuldstændig spontan tillid. Det er jeg sikker på, I har oplevet med jeres barn. Og det betyder jo, at når man har et lille barn, så ved man også, at det lille barn nærer en ubetinget tro og tillid til, at det, man gør med det, det vil være noget godt. Og derfor så er det lille barn også fuldstændig trygt, når det bæres op til døbefonden. Jeg tegner i forbindelse med dåben et kors for ansigtet og for brystet. Ansigtet, det er jo hjernen. Brystet, det er hjertet. Hjerne og hjerte. Fornuft og følelser. Det er jo i bund og grund det, vores liv udspiller sig i. Vi har både vores reflekser, vores impulser, men vi er også vores refleksioner og vores eftertanke. Det er det hele menneske, kristendommen handler om. Så skal den, der bærer barnet, svare på trosbekendelsen, og det betyder ikke, at man skal begynde at øve sig på trosbekendelsen nødvendigvis, fordi den kommer i spørgeform, og det betyder så, at jeg læser spørgsmålet fra bogen og kigger op, når jeg forventer, at der falder et ja. Herefter kommer der 3 sjatter vand på jeres barns hoved, og vandet er jo et stærkt symbolsk udtryk. Det er det første stof, vi lærer at kende, fordi det er det, vi er omgivet af i mors liv. Og skal vi finde ud af, om der er liv andre steder i universet, jamen, så er vi også nødt til at se efter, om der er vand eller væske, for det er liv. Og i den her sammenhæng er det det evige liv. Efter selve dåben, så går jeg over i fader vor, og det er jo også en central bøn. Det er en central bøn på den måde, at alle kristne i hele verden har den samme bøn, den samme fælles bøn, og det er fader vor. Så det er en rigtig god måde at introducere sit barn til kristendommen på, fordi fader vor, den understreger forholdet til den almægtige Gud i himlen og forholdet til næsten. Og der står jo allerede i det gamle testamente, du skal elske Herren din Gud og din næste som dig selv. Så i fader vor har vi kristendommen i koncentrat. Efter det kommer fadertiltalen, som er rettet til jer, som er forældre og dem, der er indvillige i at stå fader. Og her bliver understreget, at man skal oplære sit barn i den kristne børnelærdom. Og fader vor er jo et utroligt godt sted at begynde med det på, fordi, som jeg siger, kristendommen er faktisk sammenfattet i fader vor. Men I får også en børnebibel, og i børnebibelen ligger faderbrevene, som I skal give til dem, der har været så heldige at være fadere på jeres barns dåbsdag. Efter selve dåben, så sætter jeg ned igen, og så er der prædiken og altergang,
og hele gudstjenesten tager cirka en time, og når den time er ved at være slut, så kommer jeg ned til jer, og så går vi ud i samlet flok. Jeg glæder mig meget til at se jer. Tak.